slås om. Men heldigvis er de ikke altid bare henvist til at være de unge ofre for andres handlinger. Man kan bruge de helt lyse stemmer til at udtrykke noget ganske stærkt på Mozarts tryllefløjte, og nattens dronning slynger de høje toner ud, som en rasende furie af en mor, der vil have kontrollen tilbage over sin datter. De dybere kvindestemmer med mezzosopraner og alter, ofte bliver de sat til at synge vedhånd eller stokkoner, men det er sandelig også den, der bruger, hvis man skal have en varme og forfølger hans navn. Det mest ramte af alle det jo over musikkraven. Det kan ikke forfølge af manden, men så først og fremmest slår den sin nye fri. Mezzosopraner selv med den blåre kvindestemmer, der er så vidt selv til at leve ud fra musikkraven. Hos mændene er det sådan nogle, som er ofte er helt. De skal få lige op i højde, og det er jo fascinerende for mennesker. Det var sådan, at de sammen til at skulle gøre noget næsten umenneskeligt, og vi lider med dem, håber med dem, følger dem, så var de et elitesportsmænd, der samtidig får udtrykt noget fantastisk om, som mennesker og stræbe efter livet. De mørke og mandestemmer, Mariton, det er sådan en af de fleste af os med til daglig. Det er ofte det, der slås med til over deres modstandere, som ofte er mere udstyret. Men de er sandelig også udstyret.
Venteposition. Første position. Herud, benene. Arme og arme. Foran armene. Side. Anden position. Med lidt plads i benene. Og armene til siden. Benene ind foran. Tredje position. Forreste arm lukker ind foran. Så har vi benene frem. Fjerde position, hvor der er lidt luft mellem det højre ben og det venstre ben. Og armene er oppe. Den anden halve badebold foran navnet. Så lukker vi op, og vi går i en femte position, som er begge ben krydset. Armene går op over hovedet. Stor badebold. Så kommer vi her med til side. En smuk krans. Okay, så vi siger først, anden, tredje, fjerde, vente position. Det er de 5 positioner inden for ballet. Held og lykke.